Skal der bare gætte med noget? Ja, bare. Køre alt for hurtigt, det der, når du kommer hen til kvarteret, fordi det bliver sgu hakket på sidst, det ved du også. Ja. Jeg skal nok passe på, jeg har styr på det. Det ramte os. Viggo, der bliver fucking mørkt, hvor langt siger du der er? Ja, der er om 2 minutter. Ja, tak. Jeg fortsætter. Her er der om 12 mere. Ja. Hvad farmor, hvordan var det var med den julefrokost der? Hvornår var det var? Og den 26. Men jeg tror sgu det bliver lidt presset, fordi jeg har sgu aftalt noget med nogle af vennerne. Altså du ved jo godt, at jeg gerne vil med og sådan noget, men kunne vi så ikke måske finde en anden dato sådan? Hvad med den 25. der om fredagen? Kunne vi finde ud af noget der måske i stedet for? Ja, det ville sgu være lækkert. Prøv lige at hænge på. Og jeg tror, jeg bliver nødt til lige at lægge på. Jeg tror, jeg skal rigtig politiet. Hej, du snakker med Emil Jensen. Jeg ringer fordi, at der er et indbrud på Karinvej 11 tæt på Nibe. Der er indbrud, der holder en sort Renault Captur. Luk. Fucking tak. Sindssygt, mand. Fuck, mand. Det er så fucking ringe. Det er fucking tak. Fuck, ja, Peter. Gutter, jeg er fucking godt arbejde, ærligt. Fucking Sindssygt. Og Peter, de der fucking småfejl, vi lavede sidste gang, der var ingen af dem, der var perfekt. Ja tak, mand. Perfekt. Vi fik pengene. Det var hurtigt ind, ud,
Og så var det fucking væk derfra. Væk derfra. Det var så fucking vanvittigt, det der. Der var ikke nogen, der så os. Ikke nogen, der så os. Om det fandme det? Nej.